Vi nærmer os Mortens aften. Vi nærmer os juleaften. Det er ved at være tid til at slagte ænder og gæs til at bruge til de forestående højtider. Og lige nu står jeg og ved at pille en gammeldansk landand. Den type ænder, som man havde på gårdene i 1800-tallet og ind i 1900-tallet. Det er ikke de moderne produktionsænder, vi kan købe i supermarkederne. Det er sådan en mere oprindelig andetype, kan man sige. Spørgsmålet er, hvor længe man egentlig har haft sådan nogle ænder på de danske bondegårde. Det er i virkeligheden ikke så længe, som vi nok forestiller os, fordi i modsætning til mange af de andre dyr, som kom til Danmark med landbruget for omkring 6.000 år siden, så er fjerkræet faktisk en ret sen foreteelse. Tamhøns ser ud til at være kommet til vores landskab med kontakter ned til Sydeuropa omkring Kristi fødsel, endda lidt før Kristi fødsel, mens ænder og gæs, duer for den sags skyld, det er først noget, vi ser sådan for alvor senere i jernalderen. Så man skal altså ikke forestille sig, at når man havde højtid i bronzealder, jernalder, eller måske endda et stykke ind i vikingetiden, at det så var nødvendigvis var and og gås, der stod på bordet, og i hvert fald ikke tamand og tamgås. Hvis man fik fjerkræ til højtiderne, så var det noget, man havde nedlagt med bug og pil, eller noget, man havde fanget i køjer ude ved kysten. Og kalkunen, ja, den er jo et langt, langt senere fænomen, så den har man i hvert fald slet ikke nyt godt af til højtiden. Jeg er sikker på, når jeg får arbejdet mig ind igennem den her tykke fjerdragt her, hvor fjerne jo i øvrigt vi har været velegnet til at bruge som fyld i en dyne, så sidder der et rigtig godt og tykt andebryst, som bliver rigtig, rigtig lækkert at sætte tænderne i her til Mortens aften.